2017. Hej. 2030. Jeg befinder mig lige nu. Melby, Nordsjælland. Melby, det er mig, der vandt. Største naturkatastrofe i dansk historie. Måske i verden. Vi kunne have gjort noget for at starte det her. Tilbage i tiden. Melby og omegn er nu blevet kåret til Danmarks mest miljøvenlige by 2030.